Billedet her er en reklame fra United Colors of Benetton, viser en hvid baggrund, hvor der i mellemgrunden er tre hjerter på en horisontal linje. Fordelt ud på de tre hjerter er der med store blokbogstaver skrevet White, Black and Yellow, som er forgrunden på billedet. Blikfanget er hjerterne, som skaber en ubehagelig følelse, hvor man derefter ser de sorte bogstaver, som har et helt andet budskab, end hvad billedet giver udtryk for. Man kunne for eksempel tro, at det var en rygekampagne, reklamen er til at starte med. Og Benetton, som har lavet dette reklamebillede, er et tøjfirma, der er kendt for at lave disse fremprovokerende reklamer. For eksempel billedet med præsident Obama og Kinas præsident, der kysser. Budskabet i dette billede er, at lige meget hudfarve eller nationalitet, eksempelvis dansker, afrikaner eller japaner, jamen så ser vi alle sammen ens ud indvendigt, og derfor skal der ikke gøres forskelsbehandling.